Velkommen alle sammen. På vegne af koalitionen vil jeg gerne byde velkommen til præsentationen af denne forslag til finanslov for 2027. Og den her finanslovsforslag vil vanen tro blive debatteret meget ude i samfundet. Og vi viderebringer det her forslag til både første og anden behandling i Inatsisartut. Og under behandlingsrunderne vil vi lytte til samfundets og borgernes ønsker. Jeg vil gerne tydeliggøre, at vi er i en usikker tid. Og der er det vigtigt, at vi har noget, vi kan samles om som befolkning. Og der skal ikke være nogen tvivl om, at i den kommende tid vil naalakkersuisut og koalitionen have et ønske om, at vi som samfund står sammen i en tid, hvor vi har det svært på flere fronter, både i forhold til udenrigsanliggender, forholdet til andre lande og indrigsforhold. I forhold til alle de ting, så har vi jo behov for at stå sammen. Det er meget vigtigt for naalakkersuisut for det første at tydeliggøre, at som samfund, som land, med en egen identitet, og som står sammen på baggrund af vores fælles samhørighed, der skal vi stå sammen, og der vi skal blive respekteret, og vi skal have kræfter til at indgå i fællesskaber rundt omkring i verden. Og vi skal have plads til at være uenige, og når vi er uenige, så skal vi snakke om det og ikke skabe splid. Og det er i den ånd, at vi skal fortsætte. Så i forhold til det her finanslovsforslag for 2027, så vil vi i naalakkersuisut arbejde for, og vi arbejder for lige nu, at forslagets endelige forslag, det vil jeg præsentere nu. Det er meget vigtigt at skulle huske på, at sidste års finanslovsforslag, da den blev behandlet, så snakkede man meget om, at der kommer flere ældre. Og derfor har vi fået mange flere udgifter på ældreområdet. Og når man ser samlet på det hele, så har vi haft store udfordringer på ældreområdet. Så naalakkersuisut har vi arbejdet på, at vi skal opnå stabile forhold, og som ikke skader driften. Fordi hvis vi skal blive ved med at køre, så er det økonomien, der er afgørende. Og vi er nødt til at få en lov, der er i balance. Og vi har arbejdet på at udføre forslaget i overensstemmelse med de gældende regler. En mere stram styring og tilpasning til forholdene, det har været store udfordringer. Når man kigger flere 10 år tilbage i tiden, så har vi set, at der er flere udgifter. Og i disse år, så bliver der stadig færre, som bidrager til samfundets økonomi, og det kan vi mærke. Der er nye prioriteringer og ændringer og forhold, som vi er nødt til at forholde os til. Og når vi snakker om de her ting, så kan det måske lyde nemt, men økonomiens veje og forhold, det er noget, som vi som naalakkersuisut har stor fokus på at følge med og holde øje med i. Man kan ikke kalde det en udgift, men vi følger med i verdensforholdene. Og vi har måske været vant til, at der har været fred og ro her, men det kan vi måske ikke regne med i fremtiden. Men hvis vi skal forsvare vores levevis
og vores egen identitet, så er det måske også disse ting, man skal tænke på. Vi vil selvfølgelig holde fast på at bevare vores selvstændighed og vores frihed. I det her finanslovsforslag så vil man prøve at forbedre forholdene for borgere. Det har vi arbejdet stærkt på. Og derfor er der over 318 millioner, vi har bevilget til de her formål. Det vil jeg gerne understrege, og det er til fordel på uddannelse, hvor der skal være flere lokale veje til videre uddannelse, kompetencer og job, og også tryghed, så man kan få hjælp i tide. Man skal have mere ensartet støtte, og vi har lavet nogle nye evalueringer, således at man kan opnå bedre retssikkerhed. Mobilitet, og når man tænker på forbindelser, befordring osv., så har vi hørt, som Naalakkersuisut, hvad befolkningen siger, og derfor har Naalakkersuisut også fokus på, at de steder, hvor der er størst udfordringer med mobiliteten og forbindelserne, så gør vi en indsats og afsætter penge til det. Og selvfølgelig har Naalakkersuisut forsøgt at få bikset en finanslov sammen, som alle i koalitionen kan stå sammen om. En bedre borgerservice. I alt for mange år har vi ikke lavet nyt. Måske kan man sige det på den måde, at i vores bedrift for at have den gode drift, så har vi også, det er også noget, vi har haft fokus på i finanslovsforslaget. Og her vil jeg dykke ned i de ting, hvor vi har lavet nogle ændringer i bevillingerne. Uddannelse skal være tættere på unge og voksne. Det skal være mere relevant for dem, og det skal være i harmoni med den retning, som vi gerne vil. Og selvfølgelig det arbejde koster selvfølgelig noget, og det har vi også arbejdet ud fra som i Naalakkersuisut. Der er behov for en ny skole i Ilulissat. Og man har snakket om, også i Naalakkersuisut, at der er behov for en sikre driften til den her nye skole. Derfor har vi afsat 20,5 millioner årligt til det formål. Og der skal oprettes en skole med behovsstyret erhvervsuddannelsestilbud, hvad enten det er fiskeri eller andre områder. Selvfølgelig at den ånd, som vi har siddet med i Naalakkersuisut, det er, at man skal sikre, at den her nye skole, den skal udfærdiges med det formål, som den er skabt til. I Tasiilaq skal der etableres et uddannelseshus, og det er der afsat 10,8 millioner til. Således at der bliver flere tilbud i Tasiilaq. Men det er også for at forbedre vilkårene i Tasiilaq. Fordi i Østgrønland har vi vurderet, at der ikke har været nok fokus på udvikling af uddannelsesområdet.
Og formålet med at etablere et uddannelseshus, det er noget, som Naalakkersuisut bakker op om. Vest, Øst, Nord og Sydgrønland, der skal man have hvis man skal have en nogenlunde ligelig udvikling, så er der behov for, at vi udvikler vores kundskaber i alle dele af landet. Og det er også derfor, at vi stiller forslag om etablering af et uddannelseshus i Tasiilaq. Og hvordan det præcis skal udformes, og præcis hvilke formål det skal gå til, det er noget, som vi skal snakke om, når Inatsisartut træder i møde. Når man tænker på det sociale område, og også for at få bedre forhold på uddannelsesområdet, så har man lavet nogle indsatser på Majoraq, som Naalakkersuisut selvfølgelig følger nøje med i. Og der er også blevet lavet nogle tilrettelser i Majoraq for at sikre, at de her unge mennesker kan overgå til erhvervet og arbejdsmarkedet. Og med udgangspunkt i, at man skal følge mere nøje med i den enkelte studerende og elevs behov. Derfor er det vigtigt for mig, at der bliver oprettet Pillersyttivit og andre uddannelsessteder for at kunne have en konkret løft op på unge og voksne til at tage en praktisk vej gennem uddannelse, opkvalificering og arbejde, også uden for de større byer. Derfor har vi behov for alle unge til at tage et arbejde, og dermed kan vi også få løftet dem op, og derfor har vi planer om at lave en strategi, hvor vi løfter det enkelte op til at varetage ansvar og klargøre dem på arbejdsmarkedet. Og det er Naalakkersuisuts mål, at denne strategi bliver opfyldt. Og i forhold til Majoraq, hvor vejledning vil blive opfyldt, selvom der ikke er blevet afsat større midler, så er det vigtigt for os, at det bliver forbedret på en måde, som kan få løftet det unge i forhold til den nuværende situation. Så har vi i hvert fald undersøgt dem til at kunne forbedre deres opgaver i Majoraq-regi. Og det er et forslag, som vi har givet bud på her i finanslovsforslaget. Samfundsproblemer følges tæt af Naalakkersuisut, for det er vigtigt, at børn og unge i samfundet bliver understøttet psykisk, fysisk og følelsesmæssigt. Og det har været nødvendigt for Naalakkersuisut at tage den beslutning på baggrund af den strategi. Og så har vi afsat flere på 2 millioner kroner til det her formål. Og dermed er det nødvendigt, når borgeren er sårbar, skal hjælpen være mere sikret, for at vi kan sætte ord på vores udfordringer, personlige udfordringer, og dermed har vi afsat flere midler til Dusanna. Vi skal huske på, at vi skal udvikle landet, men vi skal ikke tabe flere mennesker, fordi vi har brug for alle hænder.
Derfor er det også vigtigt, at vi understøtter deres behov. Fordi vi vil gerne stå sammen med dem, uden at tabe dem på vejen i forløbet. Det forholder sig ligeledes på handicapområdet, hvor vi gerne have 12,8 millioner på handicaploven. Og dermed er det også sådan, at vi skal have udarbejdet en ny handicaplov. Og der skal vi så støtte og lave en digital sagsbehandlingssystem og udføre kurser til kommunerne for at have en tættere borgernærhed for at understøtte det handicappede. Og dermed har vi givet forslag til, at man afsætter 12,8 til næste år. Vi har i hvert fald haft behov for at understøtte handicapområdet til en mere ligeværdig behandling af de handicappede. Og vi skal arbejde imod at understøtte handicappede personer, ældre og andre grupper i samfundet, fordi vi vil gerne udvikle landet i en positiv retning, og det har vi så arbejdet for at sikre i Naalakkersuisut. Børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, har været et stort problem de sidste et par år. Og derfor har der været berørt vores levevis, både på misbrugsområdet, som har givet udfordringer, og der har vi så haft en føling på det ret tæt. Vi har ikke stået i et hjørne og råbt op, men vi har taget ansvar for at kunne lave en ændring på det. Derfor har vi lavet strategier for at handle på dette og har afsat 25 millioner på ansættelsesområdet, hvor vi laver en handlingsplan. Så frem man ikke afsætter midler for at ændre på noget, så er der ikke ret meget, som kan have en betydning for de børn og unge, der bliver anbragt uden for hjemmet. Og for at kunne lave en handlingsplan og få bedre forløb på udsatte børn og unge, så har det været nødvendigt, selvom vi er i en udfordrende økonomisk situation her i landet, men vi prøver så vidt muligt at sikre det bedste børneliv her i landet. Fordi det har jo et stort hjerte, og vi prøver at understøtte deres følelser for, at de kan udvikle sig bedre her i landet. Og målet er, at man understøtter forældreevner til at kunne varetage deres omsorgsevner bedre til at hjælpe deres børn under deres udvikling. Og det er målet fra vores side i Naalakkersuisut, at man prøver på at reducere antallet af børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Så det er ikke en stor overraskelse for os, når man beslutter sig for at ville reducere antallet af børn og unge. Fordi det er et stort problem, man skal til livs for at kunne nedbringe antallet. Børn, der bliver anbragt uden for hjemmet,
så er det vigtigt, at vi står sammen til at nedbringe antallet. Det er et samfundsansvar, som tager udgangspunkt i. Det er ikke kun naalakkersuisut, der tager ansvar. Det er ikke kun Inatsisartut, der skal tage ansvar. Det er ikke kun forældrene, der skal tage ansvar. Det er fælles ansvar i samfundet, der er afgørende for, om forældrenes ringe forældreevner kan blive reduceret. Når I har problemer i familien og gør noget ved det, så skal I have mulighed for at få noget hjælp fra det offentlige, og det kan vi godt kun løfte i fællesskab. Hvis barnet er utrygge rammer, så kan vi som forældre ændre det. Jeg appellerer i gang, at vi kan løfte vores børn og unge i fællesskab. Fysisk, psykisk, det er kun det ændringer, som ønsker fra koalitionen, og det kan mærkes i de finanslovsforslag, som vi har udarbejdet. Selve budgetrammen er ikke fastlagt endnu, men det er et forslag, som vi prøver at understøtte de forskellige udfordringer, vi har. Derfor har det været nødvendigt, at der afsættes 260 millioner på det område. Alle i samfundet følger tæt på lufthavnen i Qaqortoq. Selve lufthavnsbygningen står færdig, men der er stadig behov for 250 millioner til at færdiggøre Qaqortoq Lufthavn. Derudover, når man tænker på, hvordan det står til med transportområdet, jeg kan ikke lige se slidesene herfra, så den skal lige følge med. Det gør den nu. I forhold til transport rundt omkring på kysten, så har vi to regioner i landet, hvor der er store udfordringer. I Østgrønland, i Tasiilaq, også ned til Ittoqqortoormiit, der har vi lagt mærke til, at der er udfordringer, og borgerne har reageret flere gange de sidste par år, når vi har været derovre. Også i Sydgrønland er transportmulighederne udfordret. Selvfølgelig har der været mange udvekslinger mellem naalakkersuisut og Inatsisartut. Og i de tilfælde, hvor der er et behov for at lave en særskilt ordning, så skal der være mulighed for det. Og dertil har naalakkersuisut foreslået, at der afsættes 20 millioner per år til det område for at finde en løsning på transportudfordringerne. De her i gåseøjne usynlige systemer, som landet beror sig på, at det hele skal blive ved med at køre, og som er bag kulisserne, som borgerne måske ikke ser. Hvis systemet skal blive ved med at køre, hvis erhvervet og arbejdsgiverne, kommunerne, deres drift skal blive ved med at fungere, og også rent administrativt, så har vi i alt for mange år sparet. Og derfor er det vigtigt, at vi laver nogle nye vurderinger. Det vi har lagt mærke til lige nu, det er, at IT-systemer, der har der været en meget stor udvikling på området, som vi ikke har fulgt med i tilstrækkeligt. Og i forhold til Skattestyrelsen, så bruger man rigtig mange kræfter på, man kan måske kalde det papirarbejde. Og der er medarbejdermangel og mange meget store opgaver.
Så for at lette Skattestyrelsens arbejde, og også for at opdatere den skatteservice, så har vi afsat 105 millioner med forslag om at forbedre vilkårene for borgerne, som er i kontakt med skattesystemet. Og hvis den måde, det kører på, skal blive billigere, så er der behov for, at vi laver noget nyt, og vi kan se, at i de sidste 10 år, så har vi ikke fulgt med i udviklingen på IT-området. Og hvis vi havde fulgt med, så ville vi måske have færre udgifter nu. Og ja, 105 millioner er mange penge, men hvis vi kigger 10 år frem, så kan der være store fordele og mange meget store summer, som man kan spare ved at investere nu. Der er meget snak om borgernes vilkår i forhold og deres interaktion med skattesystemet. Og der er også mange mangler i det informations- og datagrundlag, som vi har. Og derfor er formålet med det her nye IT-skattesystem, at man skal have en mere sikker skatteopkrævning, og også have en bedre service til borgere og virksomheder. Og dermed vil det her på sigt sikre en forbedring på alle de her områder. Vi kan også se, at der er afsat 2,1 millioner kroner per år til fælles IT. Og vi har set, at vi har haft meget store udfordringer på IT-området i de sidste par år, hvor ansættelseskontrakter kan være flere måneder bagud. Og det har også effekter på driften. Og jeg kan eksempelvis nævne, at der er områder, hvor vi har behov for medarbejdere. Men en af de ting, der gør skade på den stabile medarbejderkraft, det er de her dårlige vilkår. Og de her 2,1 millioner kroner, de kan gøre en forskel, selvom det ikke måske er meget store summer, så kan det godt have en stor effekt. Og det er det, vi regner med fra Naalakkersuisuts side. Således at Økonomi- og Personalestyrelsen kan blive styrket, og ved at lave forbedringer på IT-området, så kan man måske løfte flere opgaver med bedre og nemmere, end man gør nu. Og det arbejde, det er startet nu. Rettidige ansættelsesforløb. Og også bedre service og rekruttering, det er vi ikke særlig stærke på, fordi der er for få ansatte i Økonomi- og Personalestyrelsen. Så udover at vi styrker deres IT, så afsætter vi også et beløb for at sikre rettidige ansættelsesforløb. Så det sociale område, transportområdet og også det offentlige systemer, dem har man fokus på nu, hvor man tidligere har hoppet over de her områder. Jeg vil gerne understrege, at Grønland og det grønlandske befolkning er under stærkt pres. Rigsfællesskabet og vores forhold til omverdenen, og så prøver man at splitte os ad. Man har nogle gange lyst til at sige, at i trods at vi vil aldrig stå så meget sammen, og vi vil aldrig arbejde så godt sammen,
når omverdenen og udefra kommende kræfter prøver at splitte os ad. Og vi vil arbejde for at holde fast i at arbejde for mindre mindretal, som vi gør nu. Og derfor har man stillet forslag om, at der skal afsættes 20,7 millioner kroner over 4 år, fordi der er et behov, der forholdene er i hastig forandring, og man er nødt til at følge med i forholdene, og et enkelt fejlslag kan give stor skade i samfundet. Derfor har vi behov for at have en styrket repræsentation i Washington og også i EU, og at man løfter arbejdsopgaven der. Så man kan godt se 20 millioner som mange penge, men hvis man skal forbedre forsvaret af vores samfund, og det er det, man har som hensigt her, så det her meget store pres fra omverdenen, og også nogle gange internt pres, det vil vi gerne opveje ved at styrke samarbejdet sammen. Udover repræsentationerne i EU og USA, så har vi afsat 1,6 millioner i 2020 til Arktisk Råd. Og det forum, det er vigtigt for at holde øje med samarbejde osv. Og de midler, de skal både bruges til lønninger og SDVG-projekter, og det er noget, som naalakkersuisut vurderer er meget vigtigt. Og derfor har vi foreslået, at de organer, der forsvarer os, det er noget, som vi er nødt til at styrke, hvis man også skal styrke forsvaret af vores samfund og identitet. Vi anser det som noget, man ikke kan komme udenom, at man er nødt til at styrke udenrigsafdelingen. Vi har prøvet at følge med økonomisk i forhold til de store internationale bevågenhed og oprør, der har været over for Grønland. Vi har blandt andet været nødsaget til at tage uforudsete rejser, og nogle af naalakkersuisuts ansvarsopgaver har man nødt til at stille på laveste plus for at tage sig af andre forhold, for at søge partnerskaber og hjælp i omverdenen, og også da man har været nødsaget til at sikre fællesskabet blandt vores fæller. Og vi har lagt mærke til, at naalakkersuisuts rejser har været under bevågenhed, hvor man har haft det fokus, at naalakkersuisut har haft for mange rejser, men den vil vi gerne mane til ro. Fordi vi kan se i vores arbejde, at hvis vi ikke er ude at rejse som naalakkersuisut, så kan vi godt hurtigt komme i en meget farlig situation. Derfor er det vigtigt, at man styrker området. Vi har alt for få medarbejdere, og det har departementet også selv meddelt. Også i forhold til vores udenrigspolitiske arbejde, så er det arbejde mangedoblet i de seneste par år, som borgerne nok ikke bliver overrasket over. Og derfor laver man nu en tilpasning af departementets økonomi, således at man kan opjustere normeringen og tilpasse til den interesse, der er for Grønland i omverdenen. Og vi har afsat 4 millioner kroner over 4 år. Det er ikke nok i forhold til arbejdets størrelse,
Men vi er selvfølgelig nødt til at finde et beløb og et udgangspunkt, som passer til vores økonomi. Og der har vi sat os fast på, at der skal bevilges 4 millioner kroner. Og det er noget, som naalakkersuisut og Inatsisartut er nødt til at debattere om, hvorvidt det beløb er nok, eller om der er behov for yderligere bevillinger. I de sidste par år, så har vi oplevet, og vores oplevelser har tydeligt gjort, at i forhold til beredskabet, så er vores beredskabsafdeling, også da de har haft mange uforudsete opgaver, og her er der tale om beredskabet i kommunerne, og hvis der skulle ske et eller andet, så er det beskyttelsen af borgerne og borgernes klarhed over, at hvis der skulle ske et eller andet, så er der lavet beredskabsplaner på plads, og der kan vi så se i vores beredskabsafdeling, at der er flere udfordringer, som man er nødt til at få på plads. Ikke kun mandskabsmæssigt, men også udstyrsmæssigt, hvor man pludselig har kunnet opleve, at kommunerne har nogle behov, som har været uforudsete. Og vi er også nødt til at være bedre forberedt på ting, som vi måske ikke kan forestille os. Derfor vil man styrke beredskabsafdelingen, og det gør man ved at foreslå, at der bliver afsat 6,8 millioner kroner over 4 år. Vi går ikke kun ud fra samfundets egne midler. Jeg sagde tidligere, at naalakkersuisut har været nødsaget til at rejse for at finde partnere og samarbejdspartnere. Og i den her urolige verden, som vi lever i, og hvor der er meget fokus på Grønland, og hvor, for at sige det lige ud, hvor man prøver at overtage vores land, så har vi ledt efter partnere for at undgå, at det sker. For at styrke handlefriheden, så har man behov for stærke partnerskaber. Og vores rigspartner, der har vi startet nye samtaler med Danmark. Og der er afsat 1,6 milliarder kroner fra den danske finanslov fra 2026 til 2029 til initiativer og investeringer i Grønland. Så der er afsat de her 1,6 milliarder over 4 år. At naalakkersuisut er nødsaget til at rejse og have oprettet fællesskaber med vores partnerskaber. Når vi har været nødsaget til at pludselig at rejse, så har det også medført, at vi har fået mange nye indtægter. Det ville være noget andet, hvis vi ikke havde søgt fællesskaber og bare var stået stille og kun forholdt os til interne anliggender. Så ville vi ikke have fået fat i de her 1,6 milliarder. Så på vegne af koalitionens regering, så vil jeg gerne sige, at vi er glade for, at vi har styrket samarbejdet. Og at vores fælles partnerskab bliver styrket og konkretiseret. Grønland og Danmark, uanset om det gælder sundhedsområdet eller andre områder, så kommer vi med nogle flere aftaler i den kommende tid. Og man skal heller ikke være i tvivl om, at formanden for naalakkersuisut og naalakkersuisut for udenrigsanliggender i de sidste par år har arbejdet meget hårdt på at få skabt et samarbejde med med landene i EU. Og lige nu er vi i gang med at snakke med EU, og det har så medført,
at man snakker om, i hvilken retning det skal gå med at få styrket det her partnerskab. Og nu har man så meldt ud fra EU's side, at man har tænkt sig at hæve rammen, og det vil sige fra 2028 til 2034, så vil man aflægge 538 millioner euro, og det er lige under 4 milliarder, som skal gå til samarbejdet med Grønland. Og det er det, vi arbejder ud fra i vores partnerskab og samarbejde med EU. Det er mange penge. Og det, at man er villig til at hjælpe vores land, det er det, man skal tage ud fra det. Og det er selvfølgelig også ud fra det formål, at naalakkersuisut har arbejdet målrettet. De lande, der hævder at være vores venner, de skal ikke blot sige, at vi er venner, men skal også vise det. Fordi Grønland har også en værdi som samhandelspartner, og vi har også menneskerettigheder, og hvis man hævder, at man vægter menneskerettigheder højt, så er man også nødt til at vise det, og det gør man blandt andet ved det her styrke samarbejdet. Og derudover vil jeg gerne fremhæve, at fra 2028 til 2034, så plejer vi almindeligvis at indgå samarbejdsaftaler med EU. Og de her almindelige aftaler, som er på omkring 1,8 milliarder kroner, de bliver ved med at fortsætte. Som I ved, så har vi et samarbejde med EU i forhold til uddannelsesområdet og den grønne omstilling. Og det har de afgivet midler til i mange år. Og de bevillinger, de bliver ved med at fortsætte. Og det er noget, der sker i en debat imellem Grønland og EU, og selvfølgelig også Danmark. Så vi har været nødsaget til at rejse i naalakkersuisut for at sikre midler til Grønland i samarbejde med Danmark og også med EU. Og vi gør det for at styrke vores samarbejde på forskellige områder og for at fastholde vores integritet her i landet. Som jeg har nævnt på tidligere tidspunkt, så har vi lavet en budgetbalance for 2027, hvor DAO-resultatet er i underskud, og 2028 så vil det være underskud på 5 millioner. 2029 på 130 millioner i overskud, og 2030 der er det 45 millioner i overskud. I finansverdenen så er det sådan, at det bliver udarbejdet i henhold til lovgivningen på området. Lad mig understrege det således. Det her forslag, som naalakkersuisut fremsætter nu, prøver at dække landskassens behov og dermed finde nogle ressourcer på det økonomiske sikkerhed i fremtiden. Og dermed har vi fremlagt udkast til finansloven for at sikre landets
landskasse. Det har været hårdt for mig som naalakkersuisut på finanser. For det at prøve at vende spanden om til en positiv retning har været udfordrende arbejde. For vi vil gerne have et overskud, selvom det er mindre overskud vi opnår, så har det været vigtigt for mig at få det udarbejdet. Dermed har jeg fremlagt forslag til finansloven. Det er ikke afslut endnu. Det er først nu, at den bliver kastet ud og promoveret ud, hvor alle medlemmerne i Inatsisartut, foreninger og andre instanser, offentlige instanser, har været med til at udarbejde det her forslag, som borgerne skal være opmærksom på. Der er flere veje, man kan komme videre på. Forebyggelse i sundhedssektoren er en yderst vigtigt fra naalakkersuisut at få, og dem har vi så prøvet på at arbejde i finanslovsforslaget. Fordi vi mener, at borgernærheden er jo vigtigt. I den rette tid, så er det også vigtigt, at vi skal have sat nogle spor. Der har vi afsat midler til disse formål. På grund af de infrastrukturelle problemer har vi også sat nogle midler for at kunne forbedre deres vilkår. Fordi vi kender jo de udfordringer, som vi har modtaget fra borgerne. Der har vi så afsat nogle midler. Derudover vil vi gerne forbedre borgerservice generelt og erhvervslivet og anlægssektoren er noget, som vi også gerne vil have løftet op. Og det skal ske parallelt med arbejdet i Inatsisartut. Og dermed vil vi gerne opnå et mere på vegne af naalakkersuisut takker jeg for, at der har været nogle medlemmer fra partierne, som er med her. Og målet er jo, at vi som samfund kan prøve at aflive de misforståelser, der kan opstå i hverdagen. Og vi er nødt til at stå sammen om, at fordi vi skal ikke stå i hjørnet og skændes om de enkelte punkter, men vi vil gerne tage ansvar for, at det bliver udviklet her i landet, og det gælder for alle. Det gælder også for den enkelte, og for de enkelte grupper i samfundet, at der laves en fælles forståelse af, hvordan vi kan få udviklet landet her, og dermed har jeg på vegne af naalakkersuisut fremlagt finanslovsforslaget. Tak. Sidste år, da naalakkersuisut fremlagde finanslovsforslag, der var der tale om netop at finde penge til fremtiden, når vi kan se, at der bliver flere ældre, og der bliver færre på arbejdsmarkedet. Der talte man om at lave en besparelse på 800 millioner kroner, som Inatsisartut valgte under finanslovsforhandlingerne ikke at medtage. Hvad har I af forslag denne her gang for at finde penge til, når det er, at
den her nærtstående og demografiske krise, den kommer og fremtidssikrer økonomien? Det er et meget vigtigt spørgsmål, du stiller. Vi ved godt, at der kommer flere ældre, og som skal have ældrepension og så videre, så vi får meget flere udgifter på det område, så får vi færre skatteindtægter. Og det har vi arbejdet med politisk i mange år, og har også brugt mange kræfter på det. Heldigvis i år, selvom priserne stiger, så kører fiskeriet godt, således at der er god handel med udlandet, og fiskepriserne har været høje. Så vi har kunnet lukke mange af udgifterne via fiskeriet. Derudover, der kommer flere ældre og færre medarbejdere eller færre arbejdskraft. Det er noget, som man arbejder med i det politiske lag, således at det ikke gør skade på vores økonomi. Altså den stilling, vi står i nu, det er, at vi er nødt til at tilpasse vores samfund, således at den her demografiske udvikling ikke gør skade. Og der er flere forskellige love og andre ting, der skal tilpasses, og også ved at lave andre forbedringer og tilpasninger, så kan man gøre det sådan, at det passer, at udgifterne, som stiger, og indtægterne, der falder, kan gå sammen på en måde, som nogenlunde kan passe sammen. Og det er det, vi arbejder på hos departementet lige nu. Så det, vi prøver at etablere nu, det er at sikre, at det økonomisk alt sammen hænger sammen. Og vi er også nødt til at kunne se på, hvem er det, der kan arbejde. Vil det blive nemmere for unge nu at komme i arbejde i fremtiden, måske hvis de er 14-15 år? Det er et spørgsmål, som man er nødt til at forholde sig politisk til, så som det andet. Ældre med ældrepension, som måske har sideindtægter, skal det være nemmere for dem at have arbejde ved siden af, således at der måske kan være nogle skattemæssige fordele ved, at de deltager på arbejdsmarkedet, eller er der måske andre gode forslag, som man kan komme med. Det er noget, som vi alle sammen er nødt til at forholde os til, og sådan er det rent politisk. Men fra Finansdepartementets side, så synes vi, at vi følger rigtig godt med i de her højere udgifter, men så er det blot et spørgsmål om, hvorvidt vi tilrettelægger det politiske, og hvor klar vi er til at lave de her ændringer, også rent som politikere. Men vi i naalakkersuisut og i koalitionen, vi står klar til de her forandringer. Jeg siger tak.